må bare tale lidt højt. Hej Bente! Hallo så. Okay. I dag Har vi været på Herlev på hospital. og filmet det sidste. Jeg har taget fejl. Jeg troede, vi skulle have en aftale med en, men det viste sig at være et mobilinterview, som vi skal lige have. Ja, hvor vi ringer til i stedet for at snakke med personen og laver det over telefonen i stedet for. Fordi der er ikke rigtig noget tid til at lave interview med os. Først i næste uge. Ja, og det er lidt for sent. Ja, sjovt. Så, men vi har været derinde og filmet det sidste til vores kortfilm, som vi er blevet færdige med. Og så skal vi lave vores PowerPoint færdig i dag. Lige nu sidder vi på McDonald's og arbejder imens på computeren her. Ja. Vi var lidt sultne, så vi tog lidt McDonald's. Ja, Mia var lidt sulten. Hun er lidt fed en gang imellem, så. Ja, okay. Ja. Vi skal lave den der PowerPoint færdig, og så skal vi lave vores spørgeskema-diagrammer. Og så hvis vi ikke når at blive færdige, så vil Bang komme hjem til mig i aften, så vi kan arbejde færdigt. Jeg kommer faktisk uanset hvad. Så vi kan arbejde færdigt og følge det. Så vi skal lave så meget i morgen. Men vi har regnet med at have en lille smule tid i morgen. Det kommer på, når vi skal aflevere. Vi mangler en del på PowerPoint. Ja, der skal vi lige skubbe lidt her. Ja. Så vi har en lille smule travlt, men vi snakker noget. Vi skal faktisk hjem nu til lærerskolen for at snakke med dig. Hvis du kommer. Ja. Det er sådan set det. Er det ikke? Jo. Hej.